Hej venner. Ja, jeg har lavet en status om en Ask Me video. Jeg har fået en hel masse spørgsmål. Jeg har fået 81, så jeg prøver at tage dem alle sammen. Men jo, jeg går i gang nu. Oliver Lindfeldt spørger, hvad er din livret? Dig, Oliver. Nej, jeg ved det ikke. Nej. Oliver spørger så igen, hvornår skal vi finde en dag, din lækre haps? Så snart du kan, mus. Du skriver bare til mig. Og nu siger han så, at jeg ikke har specielt meget strøm. Det er ikke så fantastisk. Nej, men jeg må bare skynde mig. Så er der en, der spørger Snapchat vs Instagram. Altså, jeg er ved at være rigtig træt af Instagram her for tiden. Så jeg vælger vel Snapchat, selvom jeg ikke bruger det så meget. Sammen jeg spørger, elsker du mig? Jeg elsker det sammen, rigtig højt. Pink eller lilla? Det ved jeg ikke. Fodbold eller lol? Hvad lol? Fodbold. Justin Bieber vs One Direction. Altså, Justin Bieber. Ej, hvor der mange af dem der. Er du selvglad? Nej, jeg tror ikke. Nej. Brunetter eller blondiner? Altså, jeg kan rigtig godt lide blondiner. Ja, blondiner. Korthåret eller langhåret? Langhåret, tror jeg. Ja, langhåret. Hvor gammel er du? Ja, jeg er 15. Ja. Daniel Ishøj. At Daniel Ishøj ikke er bare den dejligste i verden. Jo, Daniel, du er rigtig dejlig. Blå, grøn eller brune øjne til piger? Det ved jeg ikke. iPhone eller Sony Ericsson? iPhone, tror jeg. Jo, iPhone. Sommer vs vinter? Sommer 100%. FC Barcelona eller Real Madrid? Real Madrid. Hvad hedder du på Snapchat? Jeg hedder Elnegard med 1A 98. Vis din mave. Nej. Svinger du dildo? Det kan du godt sige. Nej, jeg ved det ikke. Hvilken farve er dine sokker? Krølle. Sødt navn. De sorte. Off and on hos en pige. Det ved jeg ikke. Jeg har ikke noget med hår i dag. Det er sødt. Ja, men jeg ved ikke. Ikke lige nu. Eller jo. Nej, prøv at jeg ved det ikke. Ring til mig. Nej. Hvad lægger du mærke til piger, når du skal på basen i morgen? Det ved jeg ikke. Det er faktisk et underligt spørgsmål, fordi jeg forstår ikke sådan rigtigt. Nej, men det ved jeg ikke. Må jeg få din Snapchat eller dit nummer? Jeg har lige sagt min Snapchat, men jeg kan da godt se den igen. Elnegard med 1A og så 98 i 1. Justin Bieber vs One Direction, det har jeg sagt. Justin Bieber. Hvad lavede du for 45 timer siden? Det ved jeg ikke. Jeg har godt sagt nogle mærkelige spørgsmål, om der kommer med. Ost eller kage? Kage. Mandag eller fredag? Fredag. Snaps eller øl? Øl. Salt eller peber? Fuck, det er nogle mærkelige spørgsmål, livet. Salt eller peber? Salt. Keder du dig? Ja. Fredag eller lørdag? Fredag. Is eller kage? Is. Facebook eller Arto? Ja, Arto. Nej, jeg bruger ikke Arto. Facebook. Jeg elsker dig, eller I love you. I love you, tror jeg. Jo. McDonald's vs Burger King. McDonald's. Sina og Ida fra klassen er ikke det dejligste piger i verden. Piger, jeg savner. Over 4, jo ja. Jeg er rigtig dejlig. Jeg savner også jer. Brunetter vs blondine. Blondiner. Nej, jeg kan godt lide blondiner. Fantastisk. Hvor gammel er du? Rasmus, eller Jakob, det ved du godt. 15. Er du jomfru? Nej, job business. Hvordan går det? Det går godt, tror jeg. Altså, jo, det går godt. Tak for at du spørger. Pink eller lilla? Det ved jeg ikke. Grøn eller blå? Blå.
Yusuf eller Jeppe? Jeppe. Jeg kender ikke Yusuf. Beskriv din drømmepige. Det gider jeg ikke. Det har jeg gjort så mange gange. Er Lonnie Hvidekjær ikke bare dejlig? Jo, rigtig dejlig. Hvad synes du om dig selv? Jeg er nok en person, som snakker rigtig meget, tror jeg. Det får i hvert fald lidt ved i timerne. Det ved jeg ikke. Hvad hed dit første kæreste? Hvad er der at sige i børnehave? Det var fantastisk. Spiller du håndbold? Nej, jeg spiller fodbold. Hvad kigger du efter på en pige? Altså, det første man altså kigger efter, det er, om hun ser godt ud. Og så bagefter så finder man ud af personlighed og alt det der, og hvis hun har en dårlig personlighed, så er det bare nej tak. Men når hun ser godt ud, selvfølgelig. Udseende hvad personlighed. Er jeg pæn, er jeg sød? Nej, det gider jeg ikke spørge. Hvem er din bedste ven? Jeg vil sige sådan, jeg har ikke nogen bedste ven, men jeg har mange gode venner. Og det er jeg rigtig glad for. Nej, jeg kan heller ikke lide nogen. Savner du et forhold? Ja, det gør jeg faktisk. Hvorfor sidder du på Facebook? Fordi jeg keder mig. Spiller du FIFA? Ja, det gør jeg. Hvis du fik et gavekort til Mata, hvad ville du så købe? Hvis jeg fik et gavekort til Mata, så ville jeg nok købe en... Ja, det kommer selvfølgelig an på, hvor meget det er værd, men hvis det er sådan 500 kroner eller sådan noget, så vil jeg købe en parfume, tror jeg. Røv eller patter? Røv. Ja. Hvornår kommer du til Nyborg næste gang? Ikke i morgen. Og skriver du så til en, hvis det er. Altså... Hvornår næste gang? Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg kan lige finde ud af det. Kommer du til Aarhus, ven? Det kunne jeg da godt finde ud af. Men det er langt væk fra stationen. Det er 3 timer i tog eller sådan noget. Hvem er pænest? Mig eller Justin Bieber? Det ved jeg sgu ikke. Familie vs venner. Mine venner er på en måde en familie for mig. Some bones. Ui. Hvad søger du ved en pige? God personlighed. Det ved jeg ikke. Sådan nogle gode ting, ikke? Jo, vi siger gode ting. Er jeg flot? Det ved jeg ikke. Brunetter ved jeg har svaret på de spørgsmål der. Kom nu med nogle nye spørgsmål først. Satan. Da I spillede mod Tørsing, var dårlig var målmand fra Tørsing Fantasy. Jeg synes faktisk, han gjorde det rigtig godt. Han havde nogle gode redninger, så jeg vil godt give ham en 9'er. Men han kunne ikke tage min sidste bold. Nej. Brunetter ved Blondinen har jeg svaret på. Hvor mange træer har man i baghave? Altså, jeg bor lige ned til en skov. Men i min baghave, der er 3 store. Grande. Yndlingsfodboldhold. Jeg kan rigtig godt lide Arsenal. Rigtig godt. Jeg har min cover på. Hvor er der mange af dem der, hvad synes du om mig med udseende fra 1 til 10? Jeg har da skrevet, jeg ikke svarer på dem. Så forstår jeg faktisk ikke. Sne eller sommer? Sommer 100%. Kage vs is. Is. Jeg kan godt lide is. Yndlingsfarver. Bordeaux-rød, tror jeg faktisk. Den er faktisk blød. Hvad laver du lige nu? Ask me. Har du nogen søskende? Jeg har 3 og 2 papsøskende. Puha, det er mange. Jeg har 3 rigtige søskende. Frederik, Anna og Esther. Hvor mange forskellige piger kysser du med på en måned? Det er faktisk lang tid siden jeg kysser med. Ja. Hvilken parfume er den bedste til piger? Hvad fanden er det for en? Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Ses vi i morgen, hvis du kommer til Nyborg? Jamen, jeg kommer til Nyborg i morgen, så vi ses. Fantastisk. Hvad er det første, du ligger med? Det har jeg allerede svaret på. I har det.
Drenge. Jeg synes, der er mig, en James, du er en dejlig fyr. Der kan jeg rigtig godt lide. Og jeg vil ses i morgen, 100%. Har du en kæreste hos 5? Nej. Er du ikke fan af Christian Jensen? Jeg er ikke fan af ham, men han er en af mine venner. Er du forelsket? Nej. iPhone vs Samsung. iPhone. KVS is. Drømmejob. Altså, til at starte med kunne jeg rigtig godt tænke mig at blive læge, men det er kraftedeme sindssygt, man. Det der gennemsnit der. Men nu er det politimand. Jeg har ret snart svaret på. Favorit på Arsenals fodboldhold. Walcott. Ja, Theo Walcott. Ham kan jeg rigtig godt lide. Selvom jeg skal også stoppe, så bliver vi ved. Fantastisk. Men det er bare sådan at sige mit navn, og det er også ikke lyst til. Men det var faktisk en hurtig video, synes jeg, selvom der var 81 spørgsmål. Men jeg sprang også mange af dem over. Jeg vil bare ønske jer alle sammen en god påske, og gør det muligt hyggeligt. Pas på jer selv. Vi ses.